Hej børn. I er ikke børn. Hej, nyudklikket første gear. Det lyder bare cheesy. Hej. Jeg har fået fornøjelsen af at dele mit gymnasieliv som musikelev på Rybners med jer i et 1-10.000 størrelsesforhold cirka. Less is more, som man siger. Jeg hedder Christina Inger Sørensen, jeg er 21 år gammel og gik på Rybners Gymnasium i 2013 til 2016. Jeg har musik på A-niveau, og det var et af mit livs bedste beslutninger hidtil. Jeg havde også engelsk og spansk på A, men det vil vi snakke om en anden dag. Musik som enten tilvalgsfag eller linjefag er efter min mening genialt på alle lederkanter. Det er ikke for langt, at du skal være Mozart efterkommer eller et unikum på enten guitar eller på saxofon. Du skal bare være pjattet med musik og have lyst til at beskæftige dig med det. Også i de dybere lag. How I feel. I feel so good. Der er en lækker balance mellem musikteori, musikhistorie og sammenspil. Og det går ligesom op i en højere enhed, så man får alt godt for begge verdener, kan man sige. Uanset hvad, giver faget en fornemmelse af et afbræk fra andre bolige fag, som godt kan blive lidt sort og hvidt og søvndysende, livstappende. Ja, jeg forstår, hvad jeg mener. Musik foregår i et separat lokale, der bare dufter af nyt og lækre instrumenter og musikudstyr og fællesskab. Og lokalerne ligger lige op og ned af kantinen. Så behøver jeg vist ikke at sige mere. Det er det mest farverige miljø. Man opbygger så stærkt et bånd med sine kære musikmedstuderende ved at opleve alternativ undervisning. Og samarbejde med konservatoriet. Og sjove øvelser og musikrelateret spas, både udenfor og inden for klasselokalet. I forbindelse med musiktogt har jeg fået et ocean af musikalske oplevelser i bagagen. På skolens grund har vi for eksempel både hørt folkemusik, provokativ teknomusik og stryge- og klaverkoncerter. Vi har holdt et utal af musikcaféer, hvor kage er en fast inventar. Det er det bare. Vi har spillet på Aulaens fornemme scene, og vi har sunget i megakor til liveband med EG's musikelever. Det var kæmpestort, og det var mega fedt. Vi har hørt foredrag om hjernens påvirkning af musikken, og sågar en a cappella-koncert på Island. Og det er bare en lille bid af det. Og der er så mange fede oplevelser forbundet med musik af, som hele gymnasielivet igennem fungerer som en stor Augusta-sammentur. Et af de fedeste har nok været, da min klasse og resten af musikeleverne tilbragte en slags bul og med Vi jammede deres egen nummer for det famøse publikum i form af dem selv. Så spiste vi på Bones, inden vi tog ind og så dem spille om aftenen på Tobakken. Det var rimelig cool. Musik af har foræret mig blod på tanden. Det udvider bare horisonten, når musikkens mønstre og indhold og virkemidler, det giver mere og mere mening, jo mere man lærer, ikke? Musikforståelse gør ligesom musikkens verden endnu mere farverig. Ja, det lyder lidt cringe, men I vil forstå, når jeg får det. Learn by doing, som man siger. Jeg har fået gejsten til at blive en mere kompetent pianist og sanger. Det bliver bare kun sjovere og sjovere, jo bedre man bliver. Sådan er det bare. Jeg har fået passionen for at nå mål og prøve igen og igen og igen. Nogle gange 50.000 gange. Jeg har altid elsket at nørde med musik, men det var først i gymnasiet, jeg også forelskede mig i det musikteoretiske. Jeg besluttede mig for at gå den vej, så om et par uger går jeg fra Esbjergenser til Aarhusianer og studerer på musikvidenskab på Aarhus Universitet for at uddanne mig som gymnasielærer i musik. Så hvem ved, måske vender jeg tilbage i lærerens varme stol den her gang. Så mange tak, Rybners, for at åbne døre og inspirere. God rejse!